Er det ikke indlysende, at fordi hun åbenlyst ville... Jeg ved ikke, hvad hun vil... Og jeg ved det ikke. Jeg savner Ulrik. Hvad er der sket med ham? Hør her. Jeg bestemmer. Her er planen. Vi deler os op og gennemsøger hele nabolaget. Søger under madensten og shot afsted. Er der ikke en garage? Et nedunder. Et kagedåsen. Åh, ja, vi har delt over alt. Du må være stærk og komme videre. Jeg ved, du kan klare det, hjertepassen. Hvad hvis han fryser og sult? Det er altså min skyld. Åh, det er måske en et bedre sted. Måske den hule, hvor alle går bamser ender. Nej, nej. I skal ikke tælle ned til mig. Jeg er blevet sindssyg. Det var fordi Ulrik fuldender mig. Forstår I det? Jeg troede, det var mig, der fuldendte dig. Nej, jeg har fået nok. Jeg pakker min taske og tager til stranden. Nej, det er lige min taske. Og her er flere gode nyheder. Vi har fået pakket og klar til din sommerkrans. Så lad os komme afsted. Så, min ven, hvad sidder I der og hænger for? I vil da ikke godt glemme den smukke dag, vel? Nick siger, du ikke har pakket Ulrik ud endnu. Er det rigtigt? Det er legetøj. Det er bare en flotte fase. Lidt ligesom at syge på tomfæren. Ja.